Vi optager rent faktisk lige nu. Hej så sammen. Og velkommen til den her video. Ja. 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 Og vi skal lige slå lyd til. Eller... nej, der er lyd på. Bare... Skal lige slå noget musik til. Og det er måske lidt højt. Jeg ved ikke om det er højt, det finder jeg ud af, når vi lægger den ud. Nå, så er det jo bare... hvis det er for højt, så retter vi det til næste video. Ja, vi ser det lige, når vi lægger den ud, så... Okay. Men det her, det er en farming let's play, hvor vi vil spille noget farming simulator. Ja. Jamen, jeg tror bare, jeg vil begynde at høste. Jeg ser lige de her traktor her. Ja. Kan du så ikke begynde at køre noget korn eller sådan noget? Ja, men jeg skal lige ned med den her. Eller... Ej, vi beholder lige den lille her til... Ej, jeg kører ned med den. Eller jeg holder... Skal jeg lægge halm? Nej, vi har ikke råd til det der endnu. Okay. Så det er jo lige meget. Jeg tror, vi har tænkt os at lave noget hø. Vi er ikke helt sikre. Eller have nogle køer og dyr og alt det noget. Okay, for mine ører lyder det altså rimelig højt, det der. Ja. Det burde være bedre, tænker jeg. Altså, vi snakker ikke. Snak. Altså, I må meget gerne skrive noget i kommentaren, hvis I ved noget om, hvordan fanden man livestreamer. Ja, hvor vi har set alle mulige videoer, vi kan bare ikke finde noget. Men vi, ja, vi vil helst bare gerne gøre det på Twitch eller YouTube. Ja, helst en af de to ting. Mm. What? What? Okay, det er meningen. Ja, okay. Men du er dame god til at vende, Hansen. Det er meget bedre end mig. Ja, nej, hun kan til at bare køre fuldstændig vanvittigt. Jeg vil køre, så kører det ene sted, så jeg træder sådan her, så skal jeg tilbage, så kører jeg sådan her. Så lægger jeg fremad. Og de skal lige sige, at Marius han kører med et G27-ret. Ja. Ja. Lad os lige se, hvad velkommen til denne video. Og ja, det er en helt ny kanal, vi har lavet. Ja. Vi meget gerne, det som vi lige sådan har tænkt på, det er Minecraft, Farming Simulator og nogle vlogs. Ja. Men vi vil meget gerne komme med andre forslag, hvis det skulle være. Vlogs? Til, ja, vlogs, det kan være det. Jeg tror først, det kommer senere, hvis det skulle være noget med det. Ja. Fordi vi skal lige have gjort det klart til noget der. Og altså, Mario, jeg har virkelig ingen penge til et godt kamera lige nu. Nej. Virkelig. Men så må jeg bare bruge telefonen eller et eller andet. Og jeg skal bare have en meget bedre computer. Ja. Jeg ved, det Jeg ved godt, hvorfor jeg holdt stille, hvor jeg lige skal sætte noget fast. Bare lige for at sige det. Jeg har ikke engang sat hele rettet op, jeg havde ikke. Jeg kan få noget at køre fra det. Sådan, så sidder jeg det. Men ja, hvad er der snakker man sådan? Ja. Der er ikke sådan noget, når man spiller farm, så er ikke noget at snakke om, det er bare at køre. Ja. Lige det. Nå ja, der er ikke biler, så jeg skal jo kigge Og med på. Sætten, der min, den lægger lige nu. Ja, han er også lækker lidt. Okay, bare lige holde stille. Hvorfor skal jeg holde stille? Jamen du skal bare lige holde stille der lige 3 sekunder. Altså skal det, hvis du kører i en bil. Okay. Så snart får vi penge. Money. Så skal det, hvis du kører i en bil. Money. Hvad er det ansigt for din klasse, du snakker med? Nej, ja. Man kan stadigvæk godt høre dig. Nu gør det det. Ja.
Du siger bare, når det er fyldt. Eller hvor mange procent har du? Jeg er på 53. 53, okay. Så kan jeg godt lige nå lidt med herovre. What? Hvad er det for noget? Det er jo ikke det. Det er jo godt en reklame. Sådan der. Og Mario, hvor lang tid skal vi egentlig optage? Nej, jeg har glemt til tiden, mand. Hvor lang tid har vi sådan cirka optaget? Det ved jeg ikke. Bare sig et eller andet. 5 minutter. 5 minutter? Ja. Så Jeg se. har set tid på min. Det har jeg aldrig gjort. Der røg Anton lige. Så vi må lige se, hvad der er her lige at gøre. Anton. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Hvad skete der lige der? Fuck mit Skype, mand. Farvel, Mads. Skype til det. Farvel, Mads. Når vi optager til YouTube. Men hvad fanden sker der, mand? Hvad sker der? Ikke det? Det er lækkert for den meget lige. Okay, jeg skulle bare lige ud. Sådan. Der. Altså Mario, jeg har ikke rigtig så meget at snakke om. Har du? Nej. Det kan godt være, det kan godt være nogle gange, at det bliver meget stille i lidt tid. Det kan godt være, at nogle af episoderne, de bliver lidt lange og sådan noget, men det er sgu ikke sådan noget, vi kan gøre for. Ja. Vi optager for hyggens skyld, og sådan er det. Vi optager for sjov. Og hyggen. Ja, det er sådan hyggen og sjov. Det er sammen. Bare for... Ja. Bare for... Lige nu, der har vi påskeferie. Det er den 21. i 3. tror jeg. Er det ikke? Jo. Jo, det er det. Det er sgu egentlig meget hyggeligt. Klokken er lidt over 8, og vi sidder bare gamer. Gamer. Jeg tror, hvad startede vi? Jeg tror, jeg ringede til dig lidt. Jeg tror, hvad var klokken? Den var 5:30 eller sådan noget. Ja, vi har snakket over 3 timer, tror jeg nu. Ja, altså det er bare det der med, hvordan vi har prøvet at få livestream til at fungere. Ja. Det bare virkelig ikke har virket. Jeg tænker bare, nu optager vi en video, og så det. Nu må vi prøve at se, om vi kan finde ud af det til en anden gang. Men Ja. Ja. vi vil gøre vores bedste for at køre realistisk, og I må meget gerne skrive i kommentaren, hvis der er lyden den er dårlig, eller hvis der I synes, I kan skrive, hvad for noget musik vi skal høre i baggrunden og sådan noget. Men jeg kan godt sige for mig, at jeg ved godt, at grafikken er dårlig. Det er godt. Den kunne være dårligere. For jeg har ladt lidt op i indstillinger, så den kunne godt være dårligere lige nu. Altså, det er ikke lige sådan de helt bedste computer, vi kører med sådan. Ja, jo, det kan godt være, at du har en okay god. Hvor mange... Ja, der er bare lidt med graffiti, der ikke er så godt. Hvor mange procent er du på? På 90 cirka. Ja, okay, så er det bare lige så snart... Og der lægger lige for dig. Du kører meget til side til side. Ja, men det er fordi, det lægger i helvede tid. Så jeg kører lige om, og så kan Snolle stå...
Ser du lige snart ud? Jeg ved godt, det ikke var rigtig sagt, det der. Godt sproget, Marius. God sprog. Godt sproget. Jeg kører lige baglæns og begynder at køre igen. Anton. Skal jeg køre? Nej, du skal køre ind og blive ved med at køre. Du stopper ikke. Du skal blive ved med at køre på marken. Du går ud og ind af traktoren. Eller mig taskeren. Ja, jamen. Skal jeg køre fremad eller tilbage? Nej, du skal bare blive ved med høst. Skal jeg bare køre? Du skal bare blive ved med høst. Men jeg kører bare ind under og kører med dig. Ja, okay. Der kommer lidt op frem. Det er sjovt nok, når det lægger for dig, ikke? Okay, damn. Og så her i enden, der stopper du. Ikke også? Ja. Sådan ligesom når du kører på highway. Ja. Og du skal bare... tilbage. Nej. Du skal skynde dig, men vi optager, mand. Vi optager dig. Vi optager dig, mand. Ej, for helvede Mario. Snabel. Snævel. Ja. Hvad? Nej, men korn, det flyver. Nej, jeg er i gang med noget. Hvad? Men der er desværre ikke plads til dig på den her bane her. Skal jeg godt sætte der plads til dig? Ja. Skal jeg? Eller er der ikke kun plads til 2? Ja, imens du lige gør det, Ja. så vil jeg lige smutte hen og hente en disk. Bum! Så er der plads til 3 player. Hvad? Hvad? Jeg er i gang med noget. Men jeg er i gang med noget. Kæft, mand. Det er bare verdens bedste optagelse. Jeg er i gang med noget, mor. Hvorfor? Jamen, jeg kan ikke komme derned. Jeg er i gang med noget. Jamen, mor, jeg er i gang med noget, jeg ikke kan stoppe med. Nej, ikke lige om lidt. Okay, Anton, den her video blev kun et kvarter lang cirka, så... 3 minutter, mor. Hvad? 3 minutter nu. 3. Guess who's back? om 3 minutter, så går jeg lige, og så kommer jeg igen. Ja. Okay, så vi stopper på optagelsen der, eller hvad? Ja, så da jeg kommer op igen, så tager vi en til. Ja, så kan vi filme igen. Så imens du er gået, så kan vi lige uploade den anden. Det så du ikke, Mario. Anton, Nej, det gør jeg så heller ikke. så hurtigt går det altså ikke at uploade. Men jeg kan sætte den i gang med at uploade. Jeg kan. Det er lige det, jeg sagde, mand. Det er fordi, det tager næsten lidt let at uploade det. En nat. Ja. Jeg tror, jeg er nødt til at lade min computer stå i natten. Rip. Det tager så lang tid. Ja, Ej, hvor er min telefon? den er langt væk. Den ligger i Norge. Nej. Nå, okay, den ligger på den anden rummet til opladning. Snegl ud. Neo. Ja, Den hedder AM. tillykke. Ja, det er bare sådan, du Og hvad ved. ligger den under? International eller? Deutschland. Toppe. 2 timer senere. Anton. Ej, jamen, den gider fucking ikke, mand. What fuck? Nej, der er stadigvæk 1 minut. Nej. Jeg har et ur til at lige stå ved siden af mig, mor. Jeg kan se, når den tid er gået. Nej.
Men det skal du gå herop. Mor, 30 sekunder. Hvad lå den under? Deutschland. Prøv lige, det er jo lige meget. Nikolaj, du kan ikke nå at være med for helvede. Jo, må vi optage lige om lidt igen. Ja, vi er optaget. Fuck, Ja, jeg kører lige. Anta, bare kør resten af vejen. Fordi du kan Hvad alligevel... var det, den hed? Jeg kigger deroppe bare. AM. Med stort? Jeg tror, jeg er nødt til at gå ned til min mor. Så vi ses alle sammen i næste episode. Husk at smide et like. Husk at smide like. Den mest mærkeligste video nogensinde, det her. Vi ses. Vi får lige hørt det færdigt til i næste episode. Hej.